God aften og velkommen til Kick. Her er lidt om, hvad vi byder på i aften. Talentflugten i toppen af Mamelutbas ligaen spidser til. Brøndbys træner siger op for at hælde sig en karriere som rosinbøger på amatørplan. Og så har vi været på træningsophold med Aarhus Fremad på en illegal ballonfabrik på en coaster ud fra Dubai. Og så er det i dag, at Lyngby skal spille uafgjort mod AB, det vil sige, at de skal vinde over Ikast med mindst 2 mål og højst 6 mål, for derefter løbe hujende rundt om en svensk pensionist, kun iført et ringben fra revisionsfirmaet Bund eller resten i håret, hvis altså at Lyngby skal bevare Europacup-pladsen. Og så skal vi over til Brøndby FCK-kampen. Vores reporter Sten i Skoen står klar ved sidelinjen med 2 af kampens markante profiler. Ja, vi står hernede på sidelinjen sammen med Mark Andersen fra Brøndby og så Peter Steffens fra SVK. Og først og fremmest, Mark, tillykke med sejren. Det var jo en kæmpe sejr. Der gik det galt. Kom I dårligt fra start, eller? Nej, der sker simpelthen det, at 37 minutter og 40 sekunder, tror jeg, inde i kampen, så sker der det, at vi ligesom vi får sådan en tilbagelægning, som vi ikke kan tage stilling til. Og så sker der det, at vi ligesom lader bolden arbejde op ad banen, som også gør, at vi falder tilbage til den gamle 3-2-1-kombination, ikke? Noget for ny træner, så det er en ny vej frem, og jeg er helt sikker på, at det nok skal lykkes en dag. Okay. Og Peter, tillykke med dig med en flot debut. Okay, godt nok tabt i 3-4, men hvordan må du selv betegne din indsats i kampen? Jeg synes, at vi spiller godt. Vi kommer godt fra start, ikke? Men så sker der det, at de idioter, de begynder at spille helt vildt højt, mand, og begynder at tyre, mand. Nøj, var det bare latterligt, der står og tyre, mand. Og efter hovedet, mand, det må man sgu da ikke. De har aftalt ingen tyre, mand. Ja, Peter, det var jo en voldsom tackling, du løb ind i det anden halvleg. Men altså, der sker det, jeg prøver at løbe ind over i højre side til Nikker, ikke? Altså, så får jeg en tackling, og det gør bare mega nas. Men kæft, hvor gjorde den alder, mand. Men altså, så går jeg lige ind på bænken og sidder lidt og får noget tøse ud på, og så var det fint nok. Det gjorde ikke noget. Jeg græd slet, ikke? Mark, du er en del af den tackling der. Hvad skete der? Altså, der opstår en dødboldsituation lige inden, som vi vil se bort fra. Det ved ikke, om man kan se på skærmen, men det, der sker, er det ligesom, at jeg falder, og så snubler jeg så over hans ben. Men altså, det er sådan en situation, der sker i en situation, ikke? Hvor man ligesom arbejder sig op ad banen, og en dødboldssituation, det er vi vant til at klare, ikke? Så det, der sker, er, at vi bliver progressive med en aggressiv boldføring, ikke? Ja, men helt ærligt, er der straffe? Ja, det er. Det er sikkert, det er klart. Det er klart, der er straffe, mand. Der er straffe, mand. Mand. Mand, med løg på, der var straffe, mand. Jeg kan have ny på hold. Det vil sige, at vi kan godt regne med at se begge to til returopgøret her i maj. Altså, jeg ved det ikke. Det kommer lidt an på. Hvis de spiller lige så fejl som i dag, så bliver det altså ikke med min bold. Det er helt sikkert. Ja, og så skulle jeg da lige hilse og sige hej hej.